duktig. Ja. Åh, hvor dygtig. Åh, hvor du dygtig. Åh, hvor du dygtig, Nelly. Åh, hvor du dygtig. Åh, det var godt. Det var godt. Ja, skal vi prøve at kaste igen? Tak. Sæt. Ja, sæt. Godt, Nelly. Dygtig. Det var godt. Det var godt. Det er det store. Hvor er du dygtig. Ja, det var den. Hvor dygtig. Hvor dygtig.